Jeg har skrevet sådan en grusom historie, at den er baseret på virkelige oplevelser. Du holder for rødt, ja. Allerede der. Så bliver du grønt, ja. Og bilen går ud, og der holder bare en mega lang kø bagved dig. Og de dytter. Og igen og igen, og du prøver at starte, og den går ud, og den går ud. Og de dytter mere. Det er det virkelig. Og bag i bilen sidder der et barn, der begynder at græde. Oh my god, ja. Så høj lyd. Det første, du gør, er, at du trækker vejret. Ja. Så ja. Du etablerer dig selv. Fordi det, der er ved at ske for dig, det er, at du er begyndt at miste dig selv til en eller anden panikfølelse på panden og sige reality. Okay. Think. Du ankommer så til din eksamen, og der er så 5 sensorer i dag. Ja. De er alle sammen pokerfis. Oh. Og det, der så er, det er, at du har faktisk ikke lige helt nogen idé om, hvad det er, du skal tale om. Du har ikke på den måde øvet dig. Men hvis du virkelig gerne vil være robust, så skal du være ordentligt forberedt, når du går ind. Nu skal du gøre det bedste, du kan. 2 har også bestået. Det behøver ikke at være perfekt. Banken, og der har du selvfølgelig ikke rigtig nogen penge, men du skal egentlig lige forhandle om noget. Men det sjove er, at alle inde i banken ligger bare på gulvet, og så vender du dig op, og så står du bare og laver den der. Er det en rigtig stemme? Ja, altså, det er baseret på virkeligheden. Hvis du hører en stemme, der skriger ind i dit ansigt, ligger dernede, så ligger du dernede. Så det vi skal gøre, det er, at vi skal vælge, læg mærke til, hvad jeg siger, vi skal vælge at lade dem gøre det, de vil gøre, mens vi venter på livet. Og der var politiet faktisk. Ja. Du møder et virkelig belastende menneske på vej hjem. Ja. Ja. Og I skal arbejde sammen det næste halve år. Okay, det er sådan en. Så livet lokker os jo hele tiden til at miste os selv lidt. Noget af det, som jeg synes er rigtig vigtigt, det er, hvordan kan jeg være frustreret og provokeret og alt muligt, og stadigvæk bevare mig selv. Start med at lytte til episode 89. Lidt ud, at det var lidt.